Hej Tristan og Alfred. Nu ved jeg, at I er ved at være gammel nok til at have adgang til internettet og Facebook og YouTube og så videre. Og Alfred, jeg tror, du er stor nok til, at du har søgt lidt på fars navn. Så derfor så får du en lille video her sammen med, eller til dig Tristan. Jeg savner jer så fuldstændig vanvittigt meget. Og jeg håber snart vi ses igen. Far og mor skal jo i retten her til september. Og så er jeg helt sikker på, at bagefter så kommer vi til at ses igen. Vi er ude at sejle lige nu. Det er super dejligt sommervejr. Og vi savner at have jer med på båden. I kan jo rigtig godt lide at være med ude at sejle. Så det savner vi rigtig, rigtig meget. Nu skal jeg lige ned. I har jo ikke set lillebror Storm og lille søster Ellie i lang tid. Så nu kan I lige få dem at se. Prøv at se Storm her, han er blevet så stor. Hej Storm, fanger du krabber? Ja. Han er blevet sådan en stor dreng her. Så han kan fange krabber nu. Kan I huske, vi også fangede krabber? Det var hyggeligt, ikke? Og se her, lille søster Ellie. Hun er også blevet stor. Og fået tænder. Men i hvert fald, der var der lige en lille hilsen til jer her fra far, som savner jeg rigtig, rigtig meget. Hvis jeg har lyst til at komme hjem til mig, ja, det er en svær situation. Men bare sig det til mor. Sig, I gerne vil hjem og besøge far. Og Alfred, hvis du har fået en mobiltelefon, så er mit telefonnummer her i beskeden også, ikke? 27 28 13 38. Så kan du bare skrive eller ringe, hvis jeg har lyst til det. Men vi ses snart. Det kan jeg love jer for. Ha' det godt. Moin.